sig langt væk til et andet sted, eller til at være som en af dine gode venner. Måske kigger du på 8. klasserne og tænker, sådan vil jeg også være, når jeg bliver stor. Men det vigtigste er, at man er glad for den, man selv er. Måske drømmer du om at være en kineser i New York, men man er, som man er, og det skal man være rigtig glad for. Nu vil 2. klasse gerne synge. Man er, som man er. Det er en gammel krummesang. Jeg er sikker på, at en masse af lærerne også kender den. Man må rigtig gerne synge med, især på omkvædet. Vi gør klar. What?